Hej mor Sofie, må jeg forstyrre dig lidt? Ja. Hvad skal man vide som førstegangsfødende? Det vigtigste, du skal vide som førstegangsfødende, det er beslut dig at vælge aktivt, hvor du vil føde, og med hvem du vil føde. Få lavet en god plan med dem, som skal være omkring dig. Sæt dig ind i, kend den fysiologiske fødsel. Brug nogle ekstra ressourcer, invester i fødselsforberedelse, i at vide fysiologisk, hvad er en fødsel, og hvad er dine muligheder. Arbejde med dine tanker og eventuel frygt omkring fødsel. Vi har alle sammen et eller andet, hvor vi bliver udfordret, og en fødsel, den er udfordrende. Den vil udfordre os, og det er meningen. Så inkluder i din forberedelse, at måske er der et eller andet, som du er bange for. Invester i noget hjælp til at få snakket om de ting.